Ja, vi starter så stille. Velkommen til. Jeg hedder Carsten, kommer fra Vejdirektoratet. Vi er nogle stykker her i dag, og det vender vi lige tilbage til. Og skal nok komme ind på, hvem vi er her og så videre. Jeg starter lige hurtigt med at fortælle, hvad vi skal. Og det står her. 6 punkter. Henning, sig noget lige om lidt. Derefter siger jeg lidt mere om, hvad vi har gang i, hvis man kan sige det på den måde, den proces, vi sætter i gang i nu. Så kommer Ene og fortæller om projektet og mere af det, vi kigger på. Så vil Preben sige noget til afrunding, og så har vi mulighed for at tage nogle spørgsmål og debat alle sammen her. Vi vil forsøge at svare på de spørgsmål, vi nu kan. Det er ikke alle spørgsmål. Man vil måske næsten sige, at det er muligvis få spørgsmål, vi kan svare på helt konkret i dag. Men det kan vi lige vende tilbage til. Vi er i starten af en planlægningsundersøgelse for en udvidelse af Rute 11 her, Korskolen Varde. Og vi er i begyndelsen af projektet. Men lad os tage det konkret, når vi kommer der til. Efter vi har haft en snak sammen, så er der noget kaffe og noget vand og en småkage, tror jeg. Og mulighed for, at vi kan mødes i mindre grupper eller enkeltvis og lige tage en snak om hvad I måtte have lyst til at spørge om. Det tager vi til den tid, når vi kommer så langt. Ja. Jeg vil også lige sige, at vi optager det her møde, eller det vil sige, vi optager, når vi siger noget, og vi har de her slides, vi vil vise jer. Det optager vi og lægger på vores hjemmeside, på projektet, Vejdirektoratets hjemmeside bagefter, så man kan gense det, hvis man ikke fangede det hele, eller man kan sige til sin nabo, der måske ikke kunne være her, at man kan få lidt oplysninger der. Så det er også vigtigt lige at vide. Ja. Henning, vil du ikke have ordet her? Jo, tak. Det vil jeg da rigtig gerne. Og tak, fordi jeg får lov til at på kommunens vegne at komme med herud og byde velkommen til jer. Det er jo rigtig dejligt at komme ud i borgmesterens by, kan vi jo godt sige, og se, at der dukker så mange op. Det viser jo, at der er stor interesse om det her projekt. Det er jo ikke et kommunalt projekt, og det er ikke mig, der skal gå i detaljer omkring hele processen, og heller ikke omkring tidsplanen, som jo i øvrigt kan ses på kommunens hjemmeside også. Men de andre ting, dem overlader jeg trygt til de fagfolk, vi har med her fra Vejdirektoratet. Jeg er sådan set ikke i tvivl om, at der vil være en masse spørgsmål til det her projekt. Nogle af dem kan de måske svare på allerede nu, og andre må nok vente, indtil man kommer lidt længere hen. Det her det kommer jo til at berøre rigtig mange mennesker på strækningen fra Korskroen og op til Varde. Og der er slet ingen tvivl om, at man har rigtig, rigtig mange spørgsmål. Men man har jo også mulighed for at komme med idéer og input, fordi er der nogen, der kender strækningen, så er det jo lige nøjagtigt dem, der bor her. Vi har da det håb, at det her det bliver til glæde for de fleste af beboerne. Men der er nok også nogen, som måske ikke synes lige, at det er så spændende. Men det bliver i hvert fald også til fordel for alle de mennesker, som bruger vejen til pendling hver eneste dag, hver eneste morgen, hver eneste aften. Og det bliver også en kæmpe fordel for de turister, som også bruger vejen, navnlig i weekender om sommeren. Og så bliver det jo også en fordel for den erhvervstrafik, som kører op og ned af vejen. Den her strækning, den har igennem rigtig, rigtig mange år været stærkt trafikeret, og den har også været uheldsramt. Og det er i hvert fald også med livet som indsats, hvis man våger sig ud på den strækning på sin cykel. Det har jeg prøvet en gang, aldrig mere. Kommunen er som sagt ikke en del af det her projekt, men vi er rigtig glade for, at vi bliver budt med fra Vejdirektoratets side, fordi vi har jo i hvert fald en interesse i, at vores borgere også bliver hørt, og at vores borgere her på strækningen også kommer godt ud på den anden side af det her projekt. Vi ser frem til fra kommunal side, at det her det vil bedre fremkommeligheden, og at det også vil bedre de færdselssikkerhedsmæssige forhold på strækningen. Og navnlig vil
en cykelsti, som jo også er en del af det. Om den bliver dobbeltret eller enkeltret, ved jeg ikke noget om. Men det vil være et kæmpe løft for de her mennesker, som også har lyst til at cykle herude på den her strækning. Og det er sådan set lige det, jeg vil sige her i en indledning, og sige tak for ordet, og så vil jeg give det videre til Carsten igen. Værsgo, Carsten. Ja, tak. Tak for det. Kan jo kun sige, at vi er meget enige, det Henning lige har sagt. Ja, jeg vil også lige sige, at vi har omkring 25 af de her lysbilleder, slides, som vi vil forsøge at fortælle jer igennem. De vil også være til stede og på hjemmesiden bagefter, så man kan orientere sig i dem. Ja. Formålet med at være her i dag står her. Vi er her for at prøve at fortælle, hvad vi ved nu. Som sagt er vi i starten af en planlægningsundersøgelse, så det er ikke nødvendigvis rigtig meget, vi ved. Derfor er det også rigtig vigtigt for os at høre input fra jer, både her i aften, det kan være her i salen, men også bagefter til de fagfolk, vi har med. Men det er sådan set lige så vigtigt, at man indsender sine bemærkninger, eller sine idéer, eller sin mening, eller sin forslag på vores hjemmeside. Det er rigtig vigtigt, og en af grundene til, at vi er her. Vi vil også prøve at fortælle om, hvad der skal ske nu. Rigtig meget af det, der sker, er planlægning, altså skrivebordsarbejde. Vi er også ude i felten og prøve at få kortlagt området så præcist og godt som muligt. Ja. Man kan sige, at Vejdirektoratet går ikke i gang med den her slags hverken analyser eller anlægsprojekter af os selv. Det er noget, vi gør, når transportministeren beder os om det. Det har hun gjort i den her sammenhæng. Det har hun også gjort på baggrund af en meget bred politisk aftale, som blev lavet i Folketinget sidste sommer. Den hedder Infrastrukturplan 2035. Den har det her projekt med. Den har også rigtig mange andre rigtig store projekter med. Og det er sådan, hvad kan man sige, den helt overordnede grund til, at vi står her. Altså Folketinget har sådan set bedt os om at kigge på og udvide strækningen her, og derefter er der også afsat, som man kan se her, nogle penge til at gennemføre projektet. Men først skal man sådan set finde ud af, hvordan projektet skal udformes, og hvordan det bedst muligt kan bygges. Om selve indholdet i opgaven kan man også læse mere på hjemmesiden. Det er i det, der hedder et kommissorium, som står her. Ja. Det her er en overordnet tidsplan. Sådan ser det ud for os lige nu. Vi er lige i starten, foråret 2022. Der er de her feltundersøgelser i gang. Ene vil også vende tilbage til den slags, og vi er i gang med den indledende idéfase og inddragelse af naboer og andre, der kender området. Så går vi i gang med de, hvad kan man sige, mere faglige dele, altså får skitseret, hvordan et projekt kunne se ud, får det miljøvurderet og vurderet i forhold til naboer og trafik og alt muligt andet, som man skal. Det er en proces, der går meget frem og tilbage. Man prøver at se, om en løsning er god, og så vurderer man den ud fra alle mulige sider og kanter og forhold, og så kan det være, at den ikke var god, og så starter man forfra igen. Det er noget, der strækker sig over et lille års tid. Når vi så kommer til efteråret næste år, er vi ved at være færdige og vil offentliggøre resultaterne af den undersøgelse og de projektforslag, vi vil have, hvor der igen vil være en offentlighedsfase, og vi sandsynligvis vil stå her igen og have et møde, og der vil også være mulighed for at indsende sin forslag. Det vil være et noget anderledes grundlag på det tidspunkt, for der har vi sådan set kigget på de faglige løsninger, man kunne vælge. Så der er det et helt andet setup og et helt andet projekt, vi vil præsentere, eller flere projektforslag måske, afhængig af, hvad analyserne vil vise og hvad I vil sige.
Men det er altså først om godt et års tid. Det er så også det, efter at der så har været en høring, at man sender ind til, hvad kan man sige, ministeren, som en færdig analyse, så kan vi sige til ministeren, det er det her, vi vil pege på. Der er muligheder, hvis man vil udvide vejen her. Og så vil det gå sådan, at ministeren vil vende det, snakke med resten af partierne i Folketinget om det, og så er det meningen, at man politisk skal beslutte, hvad man vil, og hvordan og hvorledes det skal se ud. Det ligger der omkring starten af 24. Her er den lidt på en anden måde, men for at sige, hvor cirka vi er i starten. Det man også kan sige, hvis man kigger på den her ude, altså det, der sker fra 24, hvor ministeren og Folketinget vil have besluttet noget, det er endnu ikke særlig sikkert præcis, hvordan det ser ud, og derfor det her med, hvad der præcis skal bygges, og hvordan det udformes, det er altså ikke noget, vi ved endnu, og det er noget, der kræver en endelig politisk beslutning også. Men når vi når, hvis man kommer dertil, jamen så går man videre i det, som hos os er et anlægsprojekt, som indeholder noget mere detaljeret projektering og noget udbud til en entreprenør, og også noget ekspropriation af de ejendomme, der måtte blive ramt. Og så bygger man, og så har man vejen færdig. Ja, det er også vigtigt lige at sige, at den her idéfase, vi har nu, den er i gang nu og udløber den 29. maj. Derefter samler vi alle de forslag og meninger, der er kommet sammen. Dem samler vi sammen og får kommenteret på, og bemærkninger fra os bliver også samlet. Og det bliver offentliggjort, så man kan se, hvad I har sagt og hvad man har sagt i området. Og så er det en del af de videre analyser. Jeg skal lige have noget bæk her, kan jeg se. Ene. Kan du? Vi mangler en mus. Er den det? Vi har fundet musen. Sådan. Ja, godt. Så kan vi gå videre. Lidt af det, som jeg nok har været inde på, men sagt på en lidt mere grundig måde. Altså, vi skal kigge på de muligheder, der er, og som det allerede er blevet sagt, man kan ikke lave sådan et projekt her, uden at det påvirker nogen. Der vil det være nogen, der får nogle fordele, men der vil bestemt også være nogen, der får det modsatte. Og vores job er at forsøge at undersøge og mindske de negative påvirkninger, der kan være med sådan noget her, mest muligt. Det er også vores opgave at prøve at kigge på flere forskellige løsninger, hvis der er flere forskellige gode løsninger. Nogle kan have forskellige påvirkninger på forskellige mennesker. Det er sådan, det er. Og i sidste ende er vores opgave at præsentere for ministeren og Folketinget, at der er forskellige løsninger, de kan se sådan og sådan ud. De har de og de konsekvenser, negative og positive. Hvad skal man vælge? Her stillet op på en lidt anden måde, men de tre hovedsøjler, der er i sådan en analyse her, handler om, hvad kan man sige, mennesker og samfund, støj, naboer, landskabet, arkeologi og den slags. Så er der den mere rene natur og biodiversitetsmæssige beskyttede natur, faunapassager og sådan noget. Og så er der alt det, der handler om vand og forurenet jord og sådan noget. Alle de ting indgår grundigt i vores analyser. Men jeg tror, Ene vil komme tilbage til mange flere af tingene, så Ene. Tak. Goddag. Der er lyd igennem. Jeg vil også gerne sige velkommen
Jeg hedder Ene Bugge og er projektleder fra Vejdirektoratet på det her projekt. Og nu har Carsten jo også sagt, at jeg vil fortælle lidt mere om projektet. Så det vil jeg prøve på, men jeg vil også forberede jer på, at det er forholdsvis overordnet, hvad vi kan sige i dag. Vores projekt, opgradering af rute 11 mellem Korskro og Varde, det handler om den her cirka 10 km strækning, hvor vi skal arbejde på at forbedre trafikafviklingen og trafiksikkerheden. Og det tænker vi at gøre ved at opgradere den her strækning, som er en eksisterende landevej, til en 2+1 vej, og også kigge på mulighederne for at etablere en cykelsti. Hvis vi kigger på, hvordan situationen ser ud i dag, det ved de fleste af jer nok godt, men jeg ridser det bare kort op, så har vi en temmelig smal, tosporet landevej, uden nogen form for cykelsti. Der er en del sideveje og direkte adgang til ejendom, og så er der landbrug og adgang til landbrugs jord langs vejen. Man må køre 80 km i timen. I dag så kører der ca. 8.000-9.000 biler i døgnet. Og det er sådan på det her stykke, at der er konkret, at trafikken er markant forøget om sommeren, og det gælder jo især om lørdagen, når der bliver skiftet sommerhuse. En del af de ejendomme, som ligger langs vejen, de er støjbelastet i dag, det vil sige, at de har en støjbelastning over 58 dB. Hvad er rammerne så for vores projekt? Altså, hvad skal vi undersøge i den her opgave? Det vi skal, det er, at vi skal kigge på flere forskellige mulige løsninger for at opgradere vejen til de her tre spor, altså en 2+1 vej, og så skal vi lave en cykelsti. Så skal vi også have øje for, at der, hvor vores strækning starter og slutter, altså knudepunkterne op ved Esbjergvej syd for Varde og ved Esbjergmotorvejen, der skal vi også kigge og se, om vi kan lave nogle mulige forbedringer. Må man stille nogle spørgsmål midt i det hele? Nej, jeg tænker, at vi tager dem til sidst. Det var godt, fordi jeg har i hvert fald noget. Og så glæder jeg mig. Så ved vi, at der også kommer noget efter mit indlæg. Jeg tænker... Det var med trafikken på hovedvej 12. Ja. Ja. Lige høre, hvad I gør ved det. Ja, men ved du hvad? Altså, jeg tænker også, at vi skal alle sammen have noget at glæde os til. Så hvis jeg nu tager indlægget, så tager vi spørgsmålene bagefter. Er det i orden? Det er godt. For ellers så når jeg slet ikke igennem det. Jeg tænker, at jeg skal lige tale mig varm. Ja. Udover de her knudepunkter, så skal vi også kigge på, om man kunne lave en mindre løsning. Altså det, som vi kalder et 0+-alternativ. Det vil sige en løsning, som ikke vil være en udbygning af vejen til 2+1-vej. Det kunne for eksempel være at etablere en cykelsti og måske forbedre i knudepunkterne. Jeg ved det ikke endnu, men det er en del af undersøgelsen at overveje, om man kunne komme langt med nogle mindre tiltag. Hvis vi prøver at kigge sådan lidt ned i, hvad det er for nogle principper eller tekniske overvejelser, vi skal have i projektet, så er det jo, at vi skal udbygge den vej, der er i dag, med 2 spor, til 3 spor. Vi ved ikke endnu, hvad for en side vi udvider vejen til. Det kommer simpelthen an på de konkrete forhold langs stregen. Det vil sige, det er en del af undersøgelsen at se på, hvad der kan lade sig gøre. Der er jo ikke nogen tvivl om, at når man skal have en vej, som skal være 3 spor frem for 2 spor, som den er i dag, og man også skal have plads til en cykelsti, så bliver der behov for noget areal. Og der skal vi finde ud af, hvordan vi gør det på den bedst mulige måde. Udover det, så er det en del af projektet at kigge på de forskellige adgange, der er i dag. Altså der er sideveje, og der er indkørsler, og der er markoverkørsler. Vi bliver nødt til at kigge på, om vi kan lukke nogle af dem, hvordan vi kan lukke dem, og hvordan vi så skal omdirigere trafikken. For alle skal jo stadigvæk have adgang. Så det bliver en vigtig del af projektet at prøve at sanere i nogle af de mange sideveje og adgang, der er i dag. Det er også en del af projektet at finde ud af, om det skal være en motortrafikvej, eller det skal være en landevej. Som sagt, vi kigger i knudepunkterne eller endepunkterne, Esbjergmotorvejen og Esbjergvej, og så kigger vi på muligheden for at lave en cykelsti. Og det kan være enkelrettet, begge sider, eller det kunne være en dobbeltrettet. Det bliver også, jeg ved ikke, om man kunne forestille sig en kombination i to, det bliver en del af undersøgelsen at finde ud af, hvad der giver mening og hvad der
hvad der kan lade sig gøre. Som Carsten var inde på, så er sådan en undersøgelse jo bred, og vi kigger på rigtig mange forskellige ting, og vi har naturligvis det hele med, men vi er jo også opmærksomme på, at der er nogle konkrete forhold i sådan et projekt her, som skal have noget særligt fokus. Og i det her projekt, der er der ikke nogen tvivl om, at vi kommer til at fokusere på naboer og adgangen. Vi kommer til at kigge på støj. Arealbehovet bliver også vigtigt at få undersøgt. Trafikken, også de bløde trafikanter. Og så natur og miljøet, altså omgivelserne til vejen. Hvis vi tager det første med naboer og adgangsforhold. Altså der er en del ejendomme langs den strækning, vi kigger på. Der er også en del landbrugsejendomme, der ligger samlinger af huse. Der er en del forskellige erhverv og faktisk også mange aktiviteter, som har adgang til den her vej. Altså der er både tankstationen og det her motorsportcenter. Der er hestemarkedet, som der er ved at blive stillet op til nu også. Der er råstofgrav, der er et røgeri. De erhverv og aktiviteter, der er langs strækningen, skal vi jo have kortlagt og fundet gode løsninger for. Adgang, det bliver jo en helt central del af undersøgelsen at kigge på, hvordan vi sikrer, at alle fortsat har en fornuftig adgang. Det gælder både ejendomme og erhverv og dem, der ellers bruger strækningen. Men vi kommer til at kigge på at lukke nogle adgangsveje, og vi kommer til at kigge på at omdirigere trafikken i et vist omfang. Det med, at vi skal inddrage noget areal, det er, som sagt, vi bliver nødt til at inddrage noget areal, når vi skal gøre vejen bredere. Og vi bliver nok også nødt til at inddrage noget areal, hvis vi skal opgradere eller omlægge nogle af de her adgangsveje. Det er permanent, det areal, vi bliver ved med at skulle have. Udover det, så kommer vi nok også til at skulle bruge en del midlertidigt areal. Altså, vi skal have plads til arbejdspladser og nogle midlertidige adgangsveje, som entreprenørerne kan bruge. Den del, det er som sagt midlertidigt, det vil kun være noget, vi har i anlægsfasen. Så har vi snakket en del om det her med, at vi har brug for noget areal. Og så er der nogle af jer, der sidder og tænker, hvordan er det med det ekspropriation? Kommer vi nu og er klar til at ekspropriere? Og det gør vi ikke. Altså ekspropriationen, det er en proces, som ikke er startet endnu. Som Carsten også var inde på, skal jeg se, om jeg gør den her til at feje, så er vi jo her i idé- og forslagsfasen. Altså, vi er helt i starten af projektet. Det er også her, hvor I har mulighed for ligesom at komme med jeres idéer og holdninger og tanker og forslag. Så laver vi vores undersøgelse, vi laver vores miljøkonsekvensvurdering og præsenterer projektet for jer i den her afsluttende høring og forventer også, at I måske har nogle bemærkninger der, selvom vi synes, vi har tænkt os godt om. Så bliver der truffet en politisk beslutning, og så er det først fra 24, at projektet fortsætter i detaljprojektering og derefter med ekspropriation. Så der er altså nogle år til, at vi kommer til den del, der handler om ekspropriation. Og når vi laver en opgradering af en statsvej her, så er det et anlægsprojekt af almen interesse, og det er det, der giver os ret til at ekspropriere. Hvis man lider et tab i forbindelse med vores projekt, så har man ret til erstatning. Og det er ikke os i Vejdirektoratet, som forestår de her ekspropriationer, det er ekspropriationskommissionen. Så ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der har hørt om det her med, der kan være mulighed for en tidligere overtagelse af ejendommene. Altså man ikke nødvendigvis venter på, at man ellers eksproprierer i projektet. Og det er der mulighed for i særlige tilfælde. Altså der er en række forudsætninger for det. Det forudsætter blandt andet, at ministeren giver mulighed for sådan en tidlig erhvervelse. Og så skal det altid bero på en konkret vurdering hos Vejdirektoratet. Og så er der så nogle forskellige forhold, som skal være til stede for, at det kan lade sig gøre. Altså dels så skal ejendommen være berørt på en måde, der gør, at man forventer, at man alligevel vil være nødt til at ekspropriere den senere. Og så skal der være en grund til, at man ikke kan vente med at blive eksproprieret. Og så skal det ikke være muligt at sælge ejendommen på anden vis. Hvis det er tilfældet, så begynder man at have mulighed for den her tidlige overtagelse, efter at der er truffet politisk beslutning, altså før man er igennem hele detaljprojekteringen og ellers når til ekspropriationen. Men det er altså heller ikke noget, der er mulighed for lige nu og her, for nu skal vi jo til at finde de løsninger, der kan lade sig gøre. Så det er også først fra 24 tidligst. Hvis der nu er nogen af jer, der sidder her og
tænker, at jeg vil rigtig gerne høre mere om arealerhvervelse og ekspropriation, så vil jeg altså lige gøre en lille smule reklame for min kollega Signe, som er med i dag. Hun er der. Der er både mulighed for, der er gode muligheder for at stille spørgsmål og tage en snak med hende efterfølgende, også hvis man har konkrete spørgsmål til sin ejendom. Så når vi er færdige her, så står vi her stadigvæk og kan snakke mere konkret om eventuelle spørgsmål. Og samtidig, så vil jeg jo også, altså skulle der nu opstå kø til Signe senere, så vil jeg også bare sige, at I er altid velkomne til at ringe til både mig og Signe, hvis I har nogle spørgsmål eller overvejelser om projektet. Så det er altså ikke kun i aften, at man kan. Som en del af undersøgelsen, så kigger vi også på trafikken. Altså vi anvender trafiktællinger og gennemfører forskellige trafikberegninger. Vi kigger på kapaciteten i forhold til trafikafviklingen. Altså hvad kan vejen rumme, og hvad skal den rumme i fremtiden? Vi vurderer forholdene for de bløde trafikanter, og så vurderer vi også omkørsler, hvis vi lukker veje, og det gælder også for landbrugskøretøjer. Udover det, så er vi jo også opmærksomme på, at en strækning som den her, der kører en masse trafik, så som en del af vores undersøgelse, så skal vi også kigge på, hvordan man vil kunne afvikle trafikken i anlægsfasen, altså mens man udbyggede vejen. Og det er klart, at man kan nok ikke undgå, at det kommer til at påvirke trafikken i den periode, man udbygger vejen. Men vi vil selvfølgelig arbejde for at minimere generne så meget som muligt. Støj er et rigtig vigtigt emne på vores projekter og også på det her. Altså det vi gør, det er, at vi beregner støjen, som den er i dag, og så beregner vi støjen, når vi har opgraderet vejen. Og så de beregninger, dem bruger vi ligesom til at vurdere, om der er behov og mulighed for at lave nogle støjdæmpende tiltag. Altså det kunne være støjisolering, for eksempel nye vinduer, eller støjafskærmning, en støjvold eller en støjskærm. Det er en del af projektet at undersøge, hvad der er af muligheder på strækningen her. Vi kigger på naturen og miljøet inden for det undersøgelsesområde, I kan se her, altså i umiddelbar tilknytning til vejen. Og der kortlægger vi jo de eksisterende forhold, og ud fra dem, så kan vi jo så vurdere, hvilke påvirkninger projektet vil have på naturen og miljøet. Og i øjeblikket så er vi i gang med en række feltundersøgelser. Vi undersøger både beskyttet natur, altså det kan være enge og moser og vandhuller og vandløb. Vi kigger på det, der hedder småbiotoper, altså forskellige diger eller læhegn. Vi har også øje for sådan nogle enkeltstående træer, altså for eksempel er der ved Schæfergård nogle store markante træer. Sådan noget ser vores biologer også på. Der er fredskov i Søndre Plantage, og der er en række af de her såkaldte bilag 4-arter, som også forventes at findes i området, blandt andet odder og flagermus og markfirben og spidsnudfrø. Og der er formentlig en del af jer, som sidder her i dag, som har modtaget et brev fra os i e-boks, om at vi ville komme og kigge, eller vores biologer ville, det er ikke mig, der kommer og kigger. Men det er altså ikke jer alle sammen, som vil få besøg. Vi har valgt at varsle alle, der bor inden for den her korridor. Men biologerne, de fokuserer jo på de områder, hvor de forventer, at der er noget naturværdi, som de har behov for at kigge nærmere på. Så de vil typisk ikke have behov for at gå ind i villahaver. Men derfor synes vi, det er fint, at I er orienteret om, at vi er i området og at gennemføre de her undersøgelser. Når vi gør vejen bredere, så kan det jo også betyde, at det kommer til at se anderledes ud. Så derfor så kigger vi jo også på vejen og dens synlighed i landskabet. Og for at give en fornemmelse af, hvordan det kommer til at se ud i fremtiden, så laver vi nogle forskellige visualiseringer, som kommer til at være en del af vores afrapportering, hvor I kan se, hvordan det kommer til at se ud med den bredere vej. Og hvad sker der så nu? Altså, som Carsten også sagde, vi er her i dag, og I er velkomne til at stille spørgsmål og komme med forslag. Og så vil vi også bare opfordre jer til at skrive ind til os via vores hjemmeside. Kom med jeres idéer og forslag til os. Så sammenfatter vi alle de gode tanker, der er kommet fra jer i et notat, og besvarer og vurderer de forslag, der er kommet, og hvad vi kan tage med.
Og samtidig så går vi jo også i gang med de her tekniske undersøgelser, vurderinger og beregninger nu, og prøver at finde ud af, hvordan vi kan gennemføre eller planlægge projektet på en god måde. Ja. Og det er inden 29. maj. Det her er vores hjemmeside. Bare lige for at slå et slag for den. Jeg kan ikke sige vildt meget om den andet, end at jeg vil gerne have, at I ved, at den er der. Der kan man følge med i projektet. Man kan skrive sine idéer ind via her, og man kan finde mine kontaktoplysninger, hvis der er noget, man synes, man vil fortælle mig, eller høre fra mig også efterfølgende. Ja. Det var sådan set, hvad jeg havde for nu. Så ja, tak, Ene. Nu har I sådan set stået igennem 30 slides. Så langt, så godt. Inden vi lige tager den her snak alle sammen i rummet her, så vil Preben også lige sige lidt fra Varde Kommune. Så, værsgo. Tak for det. Jeg tror nok, der er flest esbjergenser, hvis man bruger det udtryk, eller esbjergborgere i lokale nu. Jeg har en funktion i Varde Kommune, som er ind til Henning Ravns, nemlig formand for Varde Kommunes plan til Nikkevæld. Og det er derfor, jeg er med her i aften. Jeg vil gerne lige starte med at rette en tak til Vejdirektoratet, fordi I holder sådan et borgermøde her. Fordi jeg tror faktisk, at man kunne godt, forstå mig nu ret, slippe afsted med bare at informere e-boks og lignende og offentlige medier osv. Så jeg synes faktisk, det er anerkendelsesværd, at I prøver på at være her og fortælle og forklare og vise, og så stille jer til rådighed for spørgsmål. Det synes jeg, det er positivt. Henning har været inde på det med det trafiksikkerhedsmæssige aspekt, så jeg vil bare sådan køre lidt mere på, at det her det er ikke den første idéfase, jeg oplever som kommunalpolitiker, og jeg vil bare bede om, at I noterer de tilbud og informationer, I har fået i aften, herunder også den deadline, der ligger, således at I afgiver de ting, idéer og forslag, I har. Det kunne jo være, at man havde en idé, om man kunne gøre tingene på en helt anden måde, og det hører jeg også Ene, hun siger, at send det ind til os. I kan skrive det direkte på hjemmesiden derinde også, således at det kommer frem. Der er jo en, som I har fået forklaret, så er der jo et helt år, hvor Ene og hendes kolleger skal arbejde med det her projekt efter idé- og høringsfasen. Og derfor så er det jo vigtigt, at I har givet dem nogle input, og I har givet dem nogle af jeres idéer og tanker, så de kan have det med i processen. Det er ikke sikkert, at alt kan imødekommes, eller det er jo næsten at sige, det kan det antageligt ikke, men man vil i hvert fald tilstræbe, sådan som jeg kender de offentlige myndigheder, at strække sig så langt, som det overhovedet er muligt. Jeg vil godt understrege, at det har været et politisk ønske at få nogle infrastrukturmidler til Vestjylland. Og når man ser på den store plan, nu har vi ikke set det, men det kan man gå ind og google, så hvis ikke der var det her projekt i Vestjylland, så er der altså rigtig, rigtig langt til det næste projekt, hvor der bliver brugt statslige midler i vores del af Danmark. Det synes jeg godt, man må have i baghovedet, fordi, som også der er blevet sagt, der er ingen tvivl om, at nogen bliver rigtig glade for det her, nogen bliver knap så glade for det, og det er jo en sandhed, som vi alle sammen, og en virkelighed, som vi alle sammen godt kan se ind i. Men jeg tror på, at når dagen er omme, og uanset hvad der måtte komme ud af det her, så håber jeg på, at vi får en bedre færdselssikkerhed for både bilister og cyklister.